Som den sidste del, vi skal kigge på i forhold til mit kursus, jamen det har jeg valgt at kalde åben motorhjelm på sociale medier. Og det handler om at dele med dig nogle af de steder, som jeg selv finder data på nettet. Og nogle af stederne er egentlig, alle sammen er noget, der er frit tilgængeligt og ikke koster penge. Det er egentlig det, jeg synes, der har været essensen. Men der er bare nogen, hvor folk tror, at det måske koster penge, eller det ikke kan lade sig gøre. Men lad os kigge på det. En af de første, som jeg stort set bruger altid efterhånden, er Bitly. Det er egentlig bare en URL-forkorter. Den gør dit link pænere, noget der er opstået i forbindelse med Twitter. Fordi du har 140 tegn, så det vil sige, et langt link, det kan simpelthen ikke, det spilder dine tegn. Så begynder at komme de her URL-forkortere. Bitly er en af dem, der er mange forskellige udgaver af dem. Det smarte ved den er, at når du opretter en profil, du kan forbinde med Facebook, så hvis du kan gøre det på 2 klik, den tæller klik over tid. Det vil sige, når jeg linker til en artikel eller en YouTube-film eller noget på min egen personlige Facebook-profil, LinkedIn-profil, Facebook-sider, som jeg ikke har måling på der, hvor det lander, f.eks. YouTube eller en artikel, jamen så kan jeg se på Bitly, hvor mange har klikket på det, jeg klikker. Og det er jo for at sidde og se, når jeg har lavet et opslag med noget indhold, og der er måske 3, der har liket det, og 2, der har kommenteret, men så kan jeg gå ind i Bitly og se, at der er 50, der har klikket på linket. Så er det lidt sjovere, men det giver mig en bedre måling af, om folk de bruger mit indhold. En sjov side, som jeg ikke vil gå så meget i dybden med, men mere at sige, at den er der, for der er rigtig mange, der ikke kender den, er Google Trends. Du kan finde den ved at Google Trends. Det er en side, hvor Google samler op med, hvad er populært på Google lige nu. Hvad bliver der søgt meget på forskellige steder i verden. Og det kan være et ret sjovt sted i forhold til sådan, man kan sige, at sidde og undersøge både et marked, men ligesom hvad er det for nogle ting, der rører sig. Hvad er det, folk er interesseret i. Det kan være i forhold til både ting, man skal lave, men også sådan ren personlig interesse. Og den går lidt over i Google og Mobile Planet. Det er en decideret database, Google har lavet, som måler på mobilbrug. Og så er det sådan en dynamisk grafmaskine, hvor du kan gå ind og så indtaste forskellige kriterier for mobilbrug og få statistik på det, eller få grafer på det. Og der er stort set alle lande i verden. Den er ret opdateret, og du kan segmentere ned på alder og køn, og så en masse forskellige emner. Nu den graf, jeg har lavet her, det er, hvor mange der i Danmark, både mænd og kvinder i alle aldre, sammenlignet år 2011 til 13, har tilgået sociale medier fra deres mobil. Men mulighederne er uanede, og du kan sætte en funktion på, så du kan sammenligne to forskellige grafer med hinanden. Så vil du vide noget om dine brugere og mobiltrafik, så er det stedet at sidde og lege med grafer. Så er der Google Alert. Det er helt basal medieovervågning. Du går ind og sætter et ord eller søgetermer op på det, du gerne vil overvåge, og så sender Google dig en mail, når det sker, dagligt eller ugenligt, det kan du selv bestemme, på når der er noget, der bliver nævnt. Det kan jo for eksempel være, hvis du arbejder med, jeg har en kæreste, der arbejder med yoghurt, hun laver sin egen yoghurt. Der er det jo interessant for hende at se, om det er noget med probiotika, er det noget med yoghurt, er det noget med, hvornår skriver blogs om det? Hvornår kommer der nyhedsartikler forskellige steder fra? Kommer der videoer på YouTube? Kommer der alle mulige forskellige ting? Den kører som sådan en, der kan hun have den kørende som en daglig underretning af, hvad er det derude, så hun ikke selv skal sidde og google hver dag, eller selv være opsøgende på alle medier altid. Det er der jo ikke nogen, der kan. Så kan man bruge hele sin dag på det. Et af mine favoritværktøjer selv er Googles Keyword Planner. Det er i princippet det er her, du går ind og køber dine AdWords-annoncer. Så det er bare deres annonceværktøj, du logger ind i. Det kræver, at du har en Google-profil, det kræver, at du har en Gmail. Det er sådan set det. Du behøver ikke engang tilknytte et kort. Men her der kan du sidde og slå op, hvad søger folk på. Du skriver et ord. Jeg har for eksempel skrevet her, for det synes jeg også er et meget sjovt eksempel. Jeg har skrevet chokoladekage, kage, drømmekage, gulerodskage og cheesecake. Og så har jeg som Danmark, man kan sige, det er kun søgninger i Danmark, men det er på alle sprog. Det giver jo sig selv, når de fleste ordene er danske. Og så kan du få søgestatistikken på, hvor mange søgninger er der i Danmark på det her hver måned. Det er jo sådan ret interessant igen i forhold til at finde ud af, jamen, hvad er det folk kalder ord inden for din branche, dit produkt. Ofte så kan en virksomhed have et ord for noget, som vi gør, eller måde deres produkt bliver brugt på. Men det kan virkelig være noget helt andet, dine brugere kalder det. En ting er jo så, hvad du skriver på din hjemmeside, hvad du SEO-optimerer din hjemmeside efter. Men en anden ting er jo i virkeligheden, hvad er det, dine brugere søger på, når de skal prøve at finde det, du gerne vil fortælle dem.
Så det er en måde at finde ud af statistikken over det. Statistikken kører jo også, du kan se statistikken over hele året, og den kører et år tilbage. Så det vil sige, det er et ret godt værktøj. Og du sætter i princippet en AdWords-annonce op, du lader bare være med at klikke på køb. Hvis du vil i gang med AdWords, så kan du jo sådan set bare købe den, så er du sådan lidt i gang. Den her er sådan lidt sjov, fordi at der er jo også noget forretningsoptimering, eller noget organisk søgeoptimering i det her. Fordi netop det her eksempel med de forskellige kager. Det 5. mest googlede ord inden for mad, det er chokoladekage. Det kan man jo så også lidt se på den her med, at cheesecake har godt 10.000. Bare ordet kage har 14.800. Chokoladekage har næsten 50.000 søgninger i Danmark om måneden. Det vil sige, er du for eksempel lakridsbar Bylov, som eksempel, som jeg selv har arbejdet med, jamen så giver det ret god mening at have en chokoladekage med lakrids eller en lakridschokoladekage, fordi det er der noget helt organisk søgeoptimering i. Gratis søgeoptimering, plus det måske også smager godt. Så er der Facebooks annonceværktøj. Det er i princippet det samme som Google AdWords. Du kan gå ind i annonceværktøjet. De kræver dog, at du har et Visa-kort indtastet som betalingskilde først. Men igen, lad det være med at klikke køb, så køber de heller ikke. Så bliver der ikke trukket noget. Men her har du så det samme, bare med Facebook-brugere, hvor du i princippet kan sende del 2 af annonceværktøjet, er deres segmenteringsmotor. Hvor du kan gå ind igen ud fra sådan den almindelige demografi, sige by, rundt om byen, mænd, kvinder, alt muligt. Men det de også har, det er ud fra interesser. Så du kan gå ind og sige, folk der interesserer, folk der liker sider, der har noget med dyr at gøre, hvor mange er der af dem? Så det vil sige, du kan egentlig sådan relativt præcis få nogle sådan målinger på, hvem er der på Facebook, er min målgruppe på Facebook. Selvfølgelig så er der nogle ting, der er svære. Skal du finde ingeniører, der arbejder med støjmåling, eller skal du finde folk, der synes healing er spændende, så kan det være lidt sværere, fordi man siger, interesserne måler ud fra de kategoriseringer, der er på sider, som folk de liker. Men sådan nogle overordnede sådan ting med dyr, interesser, har folk børn, den kan faktisk gå helt ned til, om folk har et barn mellem 2 og 3. Altså den måler på, hvad folk har skrevet deres profiler på godt og ondt. Men et gratis værktøj til at se, hvem er på Facebook, er min målgruppe der, og hvor stor er målgruppen. LinkedIn har det samme værktøj, de har også deres annoncemotor. I forhold til nyhedssites, jamen så et af de nyhedssites, jeg vil anbefale, det er Mashable. Det er også et site, der vokser helt vildt. Man kan sige, at de er blevet så store, at nu vil alle andre blogs også gerne sende deres gode historier til dem, så de kommer ud. De startede sådan rimelig specifikt omkring sådan tech og sociale medier, men dækker stort set i dag det meste af nyhedsskalaen, sådan inden for tech, sociale medier, sådan nye ting. Man kan lave en profil, så man kan også sætte op, sådan, hvad for nogle emner vil jeg gerne høre mere om. Man behøver ikke at få det hele, så får man ret meget. Socialbakers.com er et godt sted til data. De trækker rigtig meget selv og laver rapporter over, hvad for nogle sider er størst i de forskellige lande. Både på Facebook, Twitter og LinkedIn, så noget af det største. Men et interessant datasted at kigge og prøve at se, hvad de har af rapporter. De udgiver også nogle rapporter en gang imellem. Og når du laver en profil med, hvor du er fra, så giver de også nogle forslag til, hvad du kan trække hos dem. Så er der en side som allfacebook.com, hvis du er lidt mere nørdet omkring Facebook. Den handler jo så specifikt om Facebook, men de er rigtig gode til at fortælle om alle de ændringer, som Facebook laver, og faktisk stort set lige så gode til at fortælle om det, som Facebook selv er, i forhold til, hvornår de får siden. Det var nogle af de værktøjer og nyhedskanaler, jeg selv bruger i mit eget arbejde, når jeg sidder og er på sociale medier. Håber du kan bruge det til noget. Og det er sådan set egentlig bare at komme i gang med dem, for de er sådan rimelig nemme at arbejde med. Og det er kun fantasien og din egen kreativitet, der sætter grænser for, hvad data du kan hive ud af det, i forhold til det, du gerne vil vide. Men tak fordi du kiggede med.